Jeg er det første Stolvi, og i det laver vi food pairing i Biotech. At vi skal bruge food pairing princippet til ligesom at undersøge, hvilke to ingredienser går godt sammen. Og den ene ingrediens, jeg har valgt for jer, det er en kartoffel. Så I skal undersøge, hvad går godt sammen med en kartoffel. Og det vurderer I fra 0-10. Det vil sige, at I prøver at lave og tilberede en kartoffel og sige, hvordan går den sammen med en banan. Og så vurderer I den. Så kan I jo selv sige, om vi steger begge to, eller om vi koger dem, eller det kan også være at undersøge kartoffel og sojasauce. Går det godt sammen? Så prøver man at teste det og se. Og så kan være, at man siger, kartoffel og honning. Det kan være, at det går godt sammen. Og så vurderer jeg det, og så til sidst, så prøver vi at samle med hjælp af de her kemiske forbindelser. Og se, det kan vi slå op i en stor database og sige. Ud fra teorien passer de her fødevarer sig sammen, på grund af antallet af smagstoffer og aromastoffer, de deler. Hvordan vi sådan skal parre de her sådan, ingredienser, og hvordan sådan, vores fremgangsmåde skal være, før vi ligesom kan gå i gang med tingene. Og sådan. Så. Vi har valgt at blande nogle kartofler og noget chokolade, og nogle kartofler og nogle bananer. Det her var jo grunden til, at vi tidligere morgen fik oprettet Food Lab, at man ser det her med, når de får en opgave. Jeg har målet, de har processen. De skal selv undersøge processen. Det vil sige, hvordan kommer hen til målet med at undersøge forskellige, hvilke ingredienser går godt sammen med kartofler. Og processen derover, den undersøger de og finder ud af. Og den her motivation og frihed og selvstændighed, de udviser nu med at lave alle de her ting, de går bare i gang. Jeg bliver stort set ikke spurgt, men jeg bliver spurgt, hvor der er en skål henne, men ikke andet. Og det er bare fedt, det er først stoppet, vi er i gang her. Så Yeah, good.